I vores digitale verden, der er data om dig og mig blevet penge værd. Selvom EU's databeskyttelse har været meget udskilt, så har det sikret, at vi har ejerskab og kontrol over vores personlige oplysninger. Virksomheder skal være ansvarlige og transparente om, hvordan de håndterer data. Og det er vigtigt, for vi kan føle os trygge. Desværre så har GDPR-reglerne ramt skævt. Jeg kender mange små foreninger, som er skrækslagne for at komme til at overtræde reglerne. De store virksomheder har en hær af jurister, som nok skal navigere reglerne, men for den enkelte lokale fodboldklub, der har GDPR en udfordring. Jeg må indrømme, jeg kender ikke løsningen, men jeg vil gerne kæmpe for at beskytte vores data. Vi skal kunne finde en løsning, uden at det kvæler de lokale foreninger og de små virksomheder.